Freja har et mål om at udvikle en proteinrig og bæredygtig foderingrediens, der kan indgå som delvis proteinkilde i fodret til opdrættet fisk. I den her video viser Freja de forskellige trin i sin forskning, hvordan masken behandles, hvilke metoder hun bruger til at omdanne masken til et proteinkoncentrat, og hvordan hun måler kvaliteten i sit koncentrat. Det rå, våde mask, vi har fået direkte fra bryggeriet, når vi modtager det, så det første vi gør, det er, at vi putter det i plastikposer, og så fryser vi det ned. Og det er vigtigt, at det bliver frosset ned med det samme, fordi at mask indeholder nogle bakterier, så hvis det står ved stuetemperatur, så begynder de at gro. Så er det næste trin, at det skal autoklaveres for at fjerne aktiviteten af de her bakterier. Når man autoklaverer masken, så slår man alle bakterierne ihjel ved at udsætte det for høje temperaturer. Så det er, man kan sige, det er en steriliseringsproces. Ved mikrotiniseringen, der bliver masken delt i tre fraktioner, hvor at vi kun bruger den mellemste fraktion, som er den, vi har her. Så kan I måske få en idé om, hvordan at teksturen er, så sammenlignet med den rå mask. Så det her er altså meget mere findelt. Vi har målt proteinindhold til 20% i det her. Og den rå mask har cirka den samme proteinmængde som den her fraktion. Ultimativt vil man gerne have et produkt, der har samme proteinkoncentration som plantebaserede proteinkilder eller fiskemel. Så det vil sige mellem 50% og 70%. Det tredje trin i Frejas proces er at lave et proteinkoncentrat ud af masken. Der findes to metoder. Metode 1 er oprensning, og det kaldes også ekstrahering. Metode 2 er nedbrydning. I oprensningsmetoden, der fjerner man de her uheldige stoffer med ekstraheringer. Det kunne fx være en proteinekstrahering, men man kunne også fjerne det ved at ekstrahere ligninen eller fibrene ud af materialet. Ved nedbrydningsmetoden er ideen, at man gerne vil fjerne effekten af de her antinæringsstoffer, og det gør man ved, at man omdanner dem til nogle mindre molekyler, som er fordøjelige for fiskene. Når vi har fået produceret et proteinkoncentrat, så er det næste trin, at vi skal undersøge kvaliteten af det protein, som vi har fået isoleret i vores koncentrat. Det er vigtigt, at de proteinkoncentrater, vi producerer, har en høj kvalitet. Og for at evaluere proteinkvaliteten, så kigger man både på, hvor meget protein der er i, men også sammensætningen af aminosyrer. Og hertil der bruger vi to forskellige metoder. Vi bruger Kjeldahl-metoden til at bestemme proteinindholdet i koncentraterne. Og så bruger vi så HPLC-metoden til at bestemme sammensætningen af aminosyrer. Så for at forstå, hvad der sker i en HPLC-analyse, der starter vi med kolonnen, som ligesom er hjertet i HPLC-analysen. Det er her, hvor at separationen af aminosyrerne foregår. Det grundlæggende princip i HPLC-analyse er, at man kører en polær væske, som kaldes en mobilfase, igennem en kolonne. Og i den her kolonne, der bliver aminosyrerne adskilt på baggrund af deres polaritet. Og hvis vi lige skal se på, hvordan at vi indsætter prøver i maskinen, så kan I se her, at prøverne bliver indsat. Man vil ikke altid bruge HPLC-metoden, fordi at det er en tidskrævende proces. Det er ikke selve analysen, der tager lang tid, men mere de forberedende trin. Så hvis vi bare ønsker at få et estimat af, hvad er proteinindholdet, så er det bedre og hurtigere at bruge Kjeldahl-metoden. Man kalder materialet inde i kolonnen for en stationær fase, fordi den ikke flytter sig.
så man kan nærmest betragte det lidt som en geléagtig masse. For det er mere fast stof, hvorimod den mobile fase er flydende. Den mobile fase, den har vi op her, og den består af to forskellige opløsningsmidler, som er blandet i et forskelligt forhold. Opløsningsmidlerne, de kommer herfra og ned igennem det her rør. Så bliver de blandet med prøve. Prøven består af stoffer, der varierer fra lidt polær til meget polær. Prøven ledes igennem kolonnen sammen med den mobile fase. Her foregår en adskillelse af stofferne. De mest polære stoffer finder hurtigst vej igennem kolonnen, og ude på den anden side læses stoffernes koncentration. For at opnå maksimal separation af aminosyrerne, der kører man med det, der hedder en gradient. Og det betyder, at den mobile fase gradvist bliver mere upolær under kørslen. Så det vil sige, at der bliver en større andel af det upolære opløsningsmiddel i den mobile fase. Der er nogle ulemper forbundet med HPLC-metoden. Blandt andet, at der kan opstå fejl i det forberedende trin, så man er nødt til at starte forfra. Men også, at instrumentet er dyrt. Man bruger meget opløsningsmiddel, når man analyserer sine prøver for aminosyre. Så hvis man skal analysere rigtig mange prøver, så er det ikke en bæredygtig løsning. Her var det. Kromatogrammet, det er udskriften fra HPLC-analysen. Så op ad y-aksen, der har vi absorbansen af hver aminosyre, og der er en direkte sammenhæng imellem absorbans og koncentration. Så når man kender absorbansen, så kan man også måle koncentrationen. Og så hen af x-aksen, der har vi deres retentionstider, altså hvornår de kommer ud af kolonnen. Så retentionstiderne måles i minutter. Så f.eks. serin kan man se, at den kommer ud allerede omkring 3. Hvilket giver god mening, fordi det er en polær aminosyre, hvorimod at ved de upolære aminosyre, som phenylalanin, leucin og isoleucin, at der har vi en retentionstid på cirka 8 minutter. Ud fra den her udskrift kan jeg bestemme koncentrationen af de forskellige aminosyrer i mit proteinkoncentrat, og dermed sige noget om kvaliteten af koncentratet. Man kan sige, at succeskriterierne for en god proteinoprensning er både, at koncentratet har et højt proteinindhold, og at man har et højt udbytte. Et højt udbytte er den procentdel, man får trykket ud af den oprindelige mængde mæsk. Man kan ende med et højt udbytte, men en lav proteinkoncentration, fordi man også får ekstraheret eksempelvis lignin eller cellulose. Freja arbejder med at optimere sin oprensningsmetode. Enten har vi et højt udbytte og en lav proteinprocent eller proteinkoncentration, eller også så har vi en høj proteinkoncentration og et meget lavt udbytte. Med de nuværende betingelser vil jeg sige, at optimeringen er, eller at proteinekstraheringen stadigvæk kræver noget optimering. Den her video er en del af et undervisningsmateriale, og du kan finde mere information på verdensmålene.dk.